Jeg har jo sådan et... det bliver jo utrolig nørdet, det her. Jeg har jo sådan en masse fjernlager rundt omkring i mit kvarter og uden omkring i Aarhus. Jeg bor tæt på Aarhus Universitet, og de har nogle enorme papcontainere spredt ud over deres kæmpe område derovre. Og de er meget store, og de er overdækket, hvilket vil sige, at der er altid tørt pap at finde der. Og der ved jeg af erfaring, at man kan få både tykt og meget tyndt pap. Og når jeg konstruerer tingene, så har jeg jo altid det tykke pap inde i min konstruktion, og det der skal kunne holde, og så det tyndeste udvendigt, det som skal kunne foldes. Så der er også lidt byggeteknisk hensyn at tage det også. så på den led, så har jeg jo altid, hvad kan man sige, noget lokalt over min skulptur, fordi det er altid lavet af materiale, i det her tilfælde pap, indsamlet lokalt. Så når jeg laver en skulptur op i Nykøbing Mors, så er det med pap fra købmanden i Nykøbing Mors, eller og så videre, ikke? Så der får også, det får også noget affektionsværdi den vej rundt også, i hvert fald for mig. Mine værker interesserer mig ikke, når jeg er færdig med dem, fordi så er de ligesom for mig døde. Fordi jeg kender alle svarene på alle gåderne. Det er enormt svært for mig at lave noget gådefuldt over for mig selv. Jeg prøver hele tiden ihærdigt. Men for andre, der ikke kender alle mine bagtanker, de grunde og så videre, bevæggrunden, som jeg måtte have, er det jo, håber jeg jo, at det indeholder nogle mysterier og nogle muligheder for dem at lægge nogle deres egen fortolkning eller tanker eller situationer i det. Det er jo det der hele ideen. Det er jo ikke, at jeg kommer med svarene, men at jeg kommer med et godt spørgsmål, som folk sig selv lægger nogle gode svar i. Det var i hvert fald mit håb. I starten, da alting bare tabet sammen, så udvikler sig noget af sig jo. Og teknikkerne bliver en lille smule mere sofistikeret, men det går i stykker, altid. Og jeg har ikke genset nogen af mine værker, uden at de er gået i stykker, nogensinde. Altså, der er noget naturlighed omkring det, at ting ikke holder. Og jeg synes, at det er interessant, også fordi, at det så, altså det er levende, helt indtil det er slut. Og jeg vil hellere have, at det er levende, end at det bliver sådan en død museumsonkel, der man skal glo på, ikke? Og i forhold til streetarten, så er det jo kun levende et kvarter nogle gange, eller en time. Og det, der så overlever, det er historien om, eller historien bag, eller ideen bag, eller, og tit også et billede af værket, ikke? Og det er meget bedre, tit. Altså oftest er historien om værkerne meget, meget bedre end selve værkerne. Fordi det er jo historiens, eller fortællingens natur, er jo at blive bedre og bedre, for hver gang den bliver fortalt. Så jeg har tit stødt på, at mange historier om mine aktioner er meget bedre, end aktionerne var. Det synes jeg jo bare helt fint. Så jeg synes, det skal gå til. Jeg tror kun, det er politikere også nogen, som bygger broer, så man kan huske dem 100 år frem, som er interesseret i det. Det er jeg sådan set ikke. Ikke i forhold til værket. Som sådan, rent fysisk. Når historien er dem, der er de bedste, de overlever alligevel.